Hey, jeg hedder Rasmus, og i dag skal jeg prøve om Siegen. Vi begynder med at titte på, hvad den hedder på olika namn. På tysk hedder den Große Muräne. Engelsk hedder den Common Whitefish. På svensk hedder den Sieg. Og på latinsk hedder den Coregonus lavratus. Og nu skal vi titte lidt på udseende og anatomi. Siegen ligner vældig mycket en sild, men man kan se, at det er en sig på fedtfænen, som også viser, at den er i familie med laksen, laksfamilien. Siegen er også lidt genkendelig på den lyse side, mycket lyse buk og den mørke ryg. Og så har den en ganske stort overbid. Man kan også känner igen den på den djupa skötfinna. Nu ska vi titta lite på vart den lever någonstans. Siegen lever i hela Sverige, till och med på östkusten och sydkusten och också i Östersjön. I hela Danmark, större delar av Nordeuropa, Finland, Irland och i Sibirien, som ligger her. Nu skal vi titte på, hvor den lever. Siegen er en stimfisk, som lever i dybe sjøer, elver, åer og på kysten. Den ligger under høsten og tidligt på vinteren i sjøer, åer og elver. Når ynglen klækkes, stander Siegynglen kvar i elver eller sjøen, hvor den lever af at filtrere plankton fra vandet. Sen når den bliver større, begynder den at æte bottendyr. Og når den bliver rigtig stor, begynder den også at spise og æte småfisk. Sportfiskerekorden. Sportfiskerekorden på Sieg er på 6,2 kilo. Den er taget i Vestbrasilien den 19. april 2014. Den er taget på båtpimpel med Mort Myska. Nu skal vi titte lidt på, hvor den kan fanges. Siegen kan fanges på meter, pimpel, flyge og spin. Det mest vanlige er at meter eller pimpler siegen. Og det gør mange ganske ofte på vinteren, når der er is på sjøen. Med hvor de pimpler med mortmysker. På flyger skal man bruge sådan her små insektimitation. Og dem store kanskje man kan fange på spin med en liten blink eller wobbler. Tak for at I lyttede. Det var alt, hvad jeg havde.